Nu står vi jo herinde på Køge Torv, og det er torvdag. Der er selvfølgelig ikke så mange, som der plejer at være kvæl alt det her. De tider, vi nu lever i, men der er stadig torv der, der er mange mennesker. Og vi, der vil altid være hunde derinde. Jeg kan også se, der går en derhen. Og det, de reagerer på, de her drenge nu her, hvor det er, vi gør det her, det er, at jeg egentlig, når jeg knipser i fingrene, så prøv at se her. Så, hop, det var godt skat, sådan der. Så de egentlig lige får sådan en, nu kommer der en hund derhen, en lille boksevalg. Kan jeg se, en boksevalg, det er high energy. Det er høj energi, og energi er jo det, man reagerer på. Og han står og kigger på det, og det vil sige, at jeg giver lidt plads. Jeg går herhen, så skal I se her. Kom, drenge. Og det er ikke, fordi vi går fra det, men det er for at give den her valg noget plads. Kan I se, så står de lige, og så siger jeg lige, hey, sådan der. Og det skal de holde op med. Jeg knipser lige med fingrene og siger, for stop det der, ikke? Og det er jo et spørgsmål om, at de... det er jo gammel vane, og det er jo første gang, de egentlig er med rigtig i byen, hvor det er, de ser det her, hvordan man gør, ikke? Så de egentlig... Det er meget naturligt, at det ligger i latent hos dem at gøre det. Men de skal lige finde ud af, nå, det skal man altså ikke. Så nu står jeg lige og bare er. Der er også to små hunde herhen, kan jeg se. Hvis vi kigger længere frem ned ad vejen, der kommer også en stor en der. To store. Dem skal de også have lov at se. Men jeg stiller mig på siden af dem. Sådan. Ikke gemmer dem væk. Det er ikke det, det handler om. Jeg stiller mig bare på siden af dem. Sådan så der, de kan se de der hunde. Og så siger jeg på forkant, hey, det skal I ikke gøre. Altså, I skal ikke reagere på dem. Det er det, der handler om. I bund og grund, ikke? Og det gjorde vi at knipse. Så jeg har sagt det på forkant. At det skal den holde op med, ikke? Sådan der, dreng. Sådan der, skat. Sådan der. Det er en ny situation for dem, ikke? Det er godt, skat. Det er bare blive. Og det er en ny situation for dem, og det er fint, den måde, de reagerer på. Så det er jo dejligt. Sådan. Lad os se. Nu kan vi gå lidt længere. I kan følge med her. Så går vi lidt derindad. Kom, drenge. Kom, plads. To babyer, dem derhenne, ikke? Altså to virkelig valpe. De har også plads. Vi går ikke hen og hilser og alt det her. Det er ikke der, vi er endnu. Ikke at Snowy ikke kan. Helst ikke, fordi vi er ved at træne, og de er ikke så glade ved hunden. Så de skal lære det. Ellers måtte du gerne. Endelig. Ja, det skal man jo også. Men bare det, de ikke siger noget til dem, det er rigtig godt. Så det er rigtig fint. Det er godt, drenge. Det er godt, skat. Sådan det er. Men de er under træning, så sådan det er, drenge. Og det er jo også god træning for de her drenge, kan jeg se. Og det er jo rigtig godt med de små valpe, som selvfølgelig spørger, skal vi sige hej? Fordi de vil jo gerne have, at de bliver socialiseret med andre hunde, så ikke de får samme udfordring som specielt Milo. Ikke så meget Snowy, men Milo, ikke? Og så skal vi også bare stå og kigge på det. I kan se, Milo kigger på dem og siger, nå, okay, hvad er det, de gør, de der? Men der er ikke rigtig noget med det. Se, Snowy er lidt ligeglad, ikke? Nu gik Milo også væk fra det med hovedet. Der skal man bare se alle de her mennesker, de bare er der. Og så er der hende derovre med boksevalpen igen, ikke? Det var også noget. Men det, man skal bruge tid på, og det, I skal huske at bruge tid på herinde, det er at scanne. Så der er hundene for lov. De skal ikke gå så meget rundt. De skal lige bare være der. Altså, jeg kunne lige så godt sidde på en bænk med det her, ikke? Men bokseren derhenne igen, der er... Ja, som Bettina siger, de reagerer på bokserens energier, fordi handleren ikke rigtig gør noget. Altså, moren i det her tilfælde ikke gør noget, og siger, hey, prøv lige at opføre dig ordentligt. Men hun har jo heller ikke problemer i at udfordringer. Andet end, den har high energy, og det er altså det, der skal arbejdes med. Ikke? Og jeg kan se, at de trækker lidt frem nu her, men jeg holder dem bare lige. Jeg skal stadig bare være her. Sådan der, drenge. Sådan der, skat. Så de skal kunne forholde sig til det, og det er det, der er væsentligt, det er det, der er vigtigt. Det er, at de forholder sig til, hvad der foregår, ikke? Okay, så henvender de sig lidt til mig, og lidt til andre mennesker. Hvad sker der, hvad sker der? Men de bliver mere og mere rolige omkring det, der egentlig foregår, og det er det, der er det væsentlige, og det er det, der er det vigtige.
i det her, det er, at de får mere og mere know-how, jo længere tid vi bliver her, og jo flere gange vi gør det. Ikke? Og igen, de vil gerne over, det får de ikke lov til. Kan I se, jeg træder egentlig bare på snoren her, sådan der. Det er nemmere nogle gange, i stedet for at stå og lave det der træk i snoren. Ikke? Så har jeg, kan I se her, jeg har mine to hænder frie, og så kan jeg egentlig bare have min tredje hånd, som er min... Det der kommer ind til herhen, der ligner dem til forveksling. Ikke? Og jeg er der bare og siger, lige nede ved hånden, så det skal du ikke gøre. Du skal ikke gøre noget af det der gode gamle. Au. Vi træner lige, og de er ikke så, den ene af dem er ikke så glad. Det er godt. Den ene af dem er ikke så glad for hunden, så det er rigtig godt, det du gør. Tak for det. Men de gør det jo rigtigt. Sådan der, godt skat. Sådan der, dreng. Og de kigger, de må gerne være nysgerrige og kigge på, hvad der sker. Nu går der en Westie bag ved dem. Det har de ikke set endnu. Men så er der en Westie herhenne, ikke? En ældre herre eller en ældre dame, det ved vi ikke, men altså hunden, de kigger ikke rigtigt på det. De kigger meget på den her herovre, ikke? Og det der er det fede, det er, nu står de bare og scanner. Kan I huske, hvor mange gange jeg har sagt til dig, at jeres hund skal lære at scanne og bare være der? Det er noget med tålmodighed at gøre, og det er den måde, de sætter tingene i kasser og rammer om, hvordan skal de forholde sig til, at der er en anden hund, at der er nogle andre mennesker, at der er, jeg kan se, 1, 2, 3, 4, jeg kan se 5 hunde, der bare er her, rundt om mig, hvis jeg bare bevæger mig rundt. Og det er jo det, der er det fede. Det er jo det, de skal lære jo. Nu har vi gået og gjort det derhjemme, omkring alle de her ting. Men nu skal vi jo også have det til at virke herinde. Og I så, før det gødede de jo lige, fordi der var lidt high energy. Men de lærer så meget af det her. Og I skal gøre det samme. Så er I jo ikke travlt, når I siger, skal vi tage ind til byen, ind til markedet, ind og hvordan er vi ledes? Så husk lige, at de her er i træning. Bettina og jeg er jo ikke herinde for at handle hverken blomster, æbler eller noget som helst andet. Vi er herinde for at træne de her drenge, og det er det, det handler om. Det er det, det handler om for os. Så I skal ikke træne i situationen, men for situationen. Og lige nu så træner vi jo for situationen. Det har vi gjort derhjemme, og nu træner vi så i situationen og ser, hvor godt er det bagland, vi har lavet med de 6 basale øvelser derhjemme. Hvor godt virker det? Og det synes du godt skal. Sådan det er. Og det ser jo tilsyneladende ud, som om det virker meget godt. Så det er rigtig godt, at I går forbi. Ja. Det er rigtig fint. Yes, yes. Og så er den lille, der egentlig bare er der. Og I kan se og mærke, de er meget mere afslappet med det nu, end de var bare for 5 og 10 minutter siden. Og nogle gange, så skal I blive i det. Nej, I skal altid blive i det. I kan ikke stikke af fra en udfordring. Jeg er altid i det, og vi bliver i det. Så det, jeg vil nu her, rent faktisk, og det filmer vi ikke, men det, jeg vil nu her, det er, at jeg går hen til bærerne og hende, og så kører jeg en basse, jeg kører nok 2, og så kører jeg 2 kopper kaffe, eller en kop kaffe og en kop te, og så sætter Bettina sig og jeg sig og sparer på en bænk og drikker den, og inhalerer den der basse der, der så er. Og prøv at se, de står bare helt, du ved, der er ikke noget træk i, der er ikke noget tryk i, de er der bare, det er godt, drenge. Sådan der, skat. Jeg er stolt af jer. Var det godt? Og så sidder man bare der. Og bare er og kigger og scanner. Fuldstændig samme. Så sidder vi og slapper af. Ikke noget energi for os af, og ikke noget energi for drengene. Så det er det, I skal gøre derude, når I skal træne. Ikke? Så god træning til jer. Så venter jeg lige på, at kameramanden bliver færdig.